Så har vi vores flotte altan med udsigten til hele Strib. Der kan du se, der er Wynn og Hilton. Flotteste hoteller. Så har vi kæmpe store kraner og bygninger. Og herovre kan du se New York. MGM. Der hvor vi bor. Hvis vi kigger ned, så har vi vores pool, som er super lækker og som kun åbner i weekenden. Nå, men lad os lige gå ind igen, så kan du se lejligheden herfra. Luksus.